Ja,
Klar, Obi! Schön, schön! Gut, ich bin Renato. Was ist denn auch?
stoppe nu, ikke også? Thank you.
Hey, Levine Russell!
Zermulden! Fäll, fäll! Messer, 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 tid! Ro, ro, ro! Keep up!
Vestergaard! Igen, Anders! Ret, Simon!
OB, vi er max klar, kom! Fra start! Thank you.
Thank you.
Vi klar igen, vi klar igen. Det er gul, det er gul, det er gul. Thank you.
gul, så skal der altså arbejdes de næste 10 minutter. Rigtig meget.